Dette er Emil. En dag tænker han, hey, jeg vil lave et parti. Hvordan gør man? Så en dag går man ud og snakker med en person. Måske to. Og fortælle og høre, hvad de vil. Hvad de synes. Og så er der rigtig mange, der skal skrive under på noget. Og det hedder stillere. Cirka 20.000 skal du have af dem. Og efter det går du ud til noget, der hedder Velfærdsministeriet. Så siger her er mine underskrifter. Du skal lige have et logo med. Som skal godkendes. Og du skal være dansker, så et pas vil være rigtig godt at tage med. Og det skal være senest 15 dage før et valg. Derefter går du ud og siger, hey, jeg kan lide dyr. Og der er en, der siger, jeg kan også godt lide dyr. Så siger du, stem på mig. Jeg er god ved dyr. Og da hele landet er rigtig vild med dyr, så er der rimelig god chance for, at du kommer i Folketinget.